På møde i dag, der prøver vi at kigge på, hvem der får lov til at lave grundarbejdet, grundresearchen på de regler, der skal være for bankerne i forhold til, at deres bankforretninger, deres lånemekanismer og deres sådan, vurdering af risiko ved investeringer, hvordan skal de udformes, og hvem får indflydelse på de regler. Vi har Kenneth Haahr med ombord, som er researcher ved det, der hedder Corporate Europe Observatory, og ham byder vi velkommen til lige om lidt. Men først vil jeg lige starte med, at min kollega Tina Mensel, hun forklarer, hvordan vi bruger Zoom her på mødet. Ja, tak skal du have, Rasmus. Først vil jeg lige sige, at jeg løbende slår lyden fra jer. Hvis I kommer til at slå lyden til, så slår jeg lyden fra jer, hvis det er, at Kenneth eller Rasmus lige er ved at tale, så vi undgår unødvendig baggrundsstøj. Men det betyder ikke, at I ikke kan få ordet, fordi det kan I sagtens senere, og der åbner vi nemlig op for spørgsmål, hvis I skulle have det. Og løbende imens Kenneth holder oplæg og her i starten, der kan I sagtens sende, hvis I kommer på nogle spørgsmål, så send det bare til mig. Og det gør I nede i chatten, der er sådan en bar for neden, hvor der er et lille, en funktion, der hedder chat. Den går I ind i og finder mig, Tina Mensel, og så skriver I bare spørgsmål til mig. Så har jeg nemlig en liste, hvor jeg skriver jer op på, og så kan jeg følge med i, hvems tur det er til at stille spørgsmålet. Og hvis I ikke har mikrofonen i jeres computer eller hvad I ellers sidder med, så skriver I det bare til mig, fordi så kan jeg læse spørgsmålet højt for jer. Ja, og så kan jeg se, at der er mange, der har kamera på, og det er rigtig rart, så hvis I andre, der ikke har kamera på, hvis I har lyst til det, så kunne det være fint, når det er, at vi debatterer med hinanden, så er det nemlig rart, at vi kan se hinanden. Og så op i højre hjørne, der er der noget, der hedder speaker view og gallery view. Og dem kan I sådan prøve at skifte lidt imellem. Det er, når det er, I tager den hen på speaker view, så kan I se et stort billede af den, der taler lige nu. Så hvis I har den på den lige nu, så kan I se et stort billede af mig. Og hvis I så klikker hen på gallery view, så kan I se alle dem, der er med på mødet. Og så vil jeg lige gøre opmærksom på, at vi optager debatmødet, og det gør vi, fordi at vi lægger det på vores YouTube-kanal bagefter, så dem, der ikke kunne deltage i mødet, de har mulighed for at se det bagefter. Og det kan jo være, at det kommer på vores hjemmeside. Bare lige så I er opmærksom på det. Tak for det, Rasmus. Tak skal du have, Tina. Og så springer vi ud i debatmødets indhold i dag. Vi har jo et EU, der har vedtaget en Green Deal, eller en ramme for alle de grønne initiativer, der skal sørge for, at EU kan blive klimaneutralt inden år 2050. Hvis det skal lykkes, så skal der en masse penge på bordet. Der skal både nogle offentlige midler og investeringer til, men der skal i meget høj grad også en masse private investeringer til. Og det har EU en række forskellige udspil til, både med en grøn taksonomi, sådan en beskrivelse af, hvad der er grønt og sort, som sådan noget som en pensionskasse eller andre investorer, der vil investere noget grønt, de kan forholde sig til, men også en hel række af regler for banker, som jo formidler rigtig meget af det lån og af de investeringer, der skal til for at skabe den her grønne omstilling. Og en af dem, der har fulgt meget tæt med i, hvad der er både af interesser i finans- og bankverden, men også hvad der kommer til at være af udspil og initiativer i forhold til regulering af bankerne. Det er Kenneth Haahr, som vi har med i dag. Han har arbejdet med EU-stoffet i, altså jeg ved ikke, om man kan sige en menneskealder efterhånden, Kenneth, men i rigtig, rigtig mange år, blandt andet som redaktør på Notat og en af mine kolleger for mange år siden, men altså først og fremmest med Corporate Europe Observatory, som er en organisation, der overvåger især erhvervslobbyisme i EU's beslutningsprocesser. Og Kenneth har gennem det sidste år kigget meget nøje på et af de her initiativer, hvor EU skal finde ud af, hvordan regulerer man i bankverdenen, hvad er det for nogle krav, man skal stille. Og han har kigget nøje på, hvem det så er, der har fået lov at lave det første udkast til de regler, eller lave den undersøgelse, som reglerne skal bygges på. Så velkommen til dig, Kenneth Haahr. Og jeg vil overlade ordet til dig, så du lige kan præsentere os lidt for sagen, før vi dykker ned i spørgsmål og dialog. Tak for det. Bare lige for at starte med at understrege, at det her det har sådan set været en ret varm politisk sag i EU-institutionerne, både i kommissionen og parlamentet. Og det selvom det jo faktisk handler om noget, der kommer langt før politikere tager stilling til noget som helst.
Det handler om, hvordan man forbereder et politisk udspil, og det handler om, hvorfor det er så vigtigt, at man går den rigtige vej fra dag et. Og så handler det om, ja, som Rasmus siger, det er et område, jeg har fulgt meget gennem tiden. Finansområdet, jeg har været over finanslobbyisterne i 12 år i Bruxelles nu. Det område, det har en stor, der er en stor klimavinkel knyttet til det. Så jeg lige skal starte med at sige lidt om, hvad det handler om, inden jeg kommer til historien om BlackRock. Og vi skal tilbage til slutningen af 2015, hvor en stor del af verden jo forhandlede en ny klimaaftale på plads, Paris-aftalen. Der finder man et lille kapitel, hvor de underskrivende lande erkender, at hvis vi skal nå i mål med kampen mod klimaforandringer, hvis vi skal holde temperaturen tilpas nede til temperaturstigningerne, så er vi også nødt til at kigge på pengestrømme. Så er vi nødt til at tage politiske initiativer, vi er nødt til at reformere finansmarkederne på en måde, så pengene ikke uhindret triller den forkerte vej. Den udfordring tog EU-kommissionen faktisk ret hurtigt op. Allerede i 2016 lå de første idéer til, hvad man kunne gøre inden for EU. Og det har været, der er kommet initiativer drypvis af forskellige art lige siden. Nogen i den lettere ende, så noget, der handler om at gøre banker og pensionskasser lidt mere åbne over for offentligheden om, hvad det er, de egentlig investerer i. Og så til de lidt mere tunge, som, hvor det begynder at handle om, hvorvidt der skal vedtages regler, som stiller finansvirksomhederne over for nogle kontante krav om, at de ændrer adfærd. Og det er et af dem, jeg skal snakke om. Det handler om banker. EU er så småt begyndt at diskutere med sig selv, om ikke man er nødt til at gøre noget ved bankernes investeringer og udlån. Og man starter sådan lidt fra scratch i udkommet til sidste år, hvor organisationen ville gerne til at komme med input til, hvordan man kunne gribe den sag an. Altså, skal man enten kommissionen sig selv, skal vi have en opstramning omkring åbenhed, skal vi have officielle retningslinjer for åbenhed, eller skal vi tage skridtet ud og simpelthen vedtage regler om risikostyring, som de facto vil betyde, at det vil blive dyrere for bankerne at investere i for eksempel fossile brændstoffer, i gasinfrastruktur eller kuludvinding eller hvad har vi. Det er nyt territorium, kan man sige. Altså, det er sådan set første gang, tror jeg, i verdenshistorien, at man begynder at overveje at lave regler, som styrer kapitalstrømmene på den måde med en miljødagsorden. Så derfor er det ikke underligt, at kommissionen ikke har et færdigt forslag lige på den flade hånd. Og det er ikke underligt, at de har brug for, at der er nogen, der kommer med de første store substantielle input til lovarbejdet, som ikke lige kommer fra kommissionens ansatte selv. Så fred være med, at kommissionen en gang sidste år sendte den opgave i udbud. En opgave, hvorpå der stod, hjælp os med at identificere de gode forslag til, hvordan vi gør bankerne mere grønne. Men da det kom frem i begyndelsen af april, kom der et tegn på, at kommissionen måske var på vej ud af en tangent, som i hvert fald i grønne kredse vakte stor bekymring lige på stedet. Og det var, da kommissionen erklærede, at de havde lavet opgaven gå til et amerikansk finanshus, BlackRock. BlackRock, det er verdens største investeringsfond. BlackRock administrerer 8 billioner dollars. Jeg har ikke lige fået omsat det til kroner. Det er måske en 40 billioner kroner. Det er en astronomisk sum. Det er et kæmpe beløb, som BlackRock investerer for.
Så de, man havde altså i udgangspunktet valgt en af de store spillere i finansverdenen til at rådgive, til at give kommissionen de første input. Det er der to store problemer i, som jeg lige vil tage adskilt. Den ene, den handler om, hvordan kommissionen generelt gebærder sig, altså hvordan man i EU gebærder sig, når man skal have politisk rådgivning. Set fra vores perspektiv, vi er jo en gruppe, som forsøger at holde store virksomheders lobbyister lidt i ave, og forsøger at sikre, at vi har nogle offentlige regler, som sikrer, at de ikke får lov til at sætte dagsordenen fra dag et. Set fra vores perspektiv burde det slet ikke kunne lade sig gøre. BlackRock er en investor, som har meget, meget store summer ude at svømme i olieindustrien. Kendt som en af de store investorer i kul. De har ganske vist skalet lidt ned på støtte til kulkraftværker, men er stadig en af verdens store investorer i kuludvinding. Så tanken om, at en sådan organisation, et sådan firma, skal være den, der rådgiver kommissionen om, hvordan man gør bankerne grønnere, forekommer helt grotesk. Ydermere så er, nu kan man jo sige, at den her konkrete opgave handler om banker, og BlackRock er ikke en bank, men en investeringsfond. Men sagen er, at BlackRock er måske den største investor i de europæiske storbanker. Det er den største aktiehaver i langt de fleste af de 15 største. Jeg tror, det er 13 af de 15 største europæiske banker har BlackRock som den største eller næststørste aktionær. Så det er en håndgribelig interessekonflikt. Den sag gik vi prompte videre med, både min egen lille organisation og en række andre allierede til den europæiske ombudsmand, og vi fik i slutningen af november håndslag på, at her var noget helt galt. Vi fik en afgørelse fra ombudsmanden, som var en solid lussing til EU-kommissionen og til den måde, som de havde håndteret sagen på. Så det er det ene aspekt, vi kommer til at arbejde videre med. Målet er, at for os er det samme, som det sådan set også er i ombudsmandens udtalelse, at der må være regler på plads, som får sådan en størrelse som kommissionen til at kigge efter, om en konsulent har massive økonomiske interesser i et arbejde, de skal til at lave. Særligt når det handler om lovforberedende arbejde. Så er der en anden vinkel, den som har med hele menneskeheden at gøre, vil jeg sige, klimavinklen. Dem, de har inviteret til bord nu, BlackRock, det er en virksomhed, som jeg vil ikke sætte det mindste spørgsmålstegn ved, at vi har at gøre med en størrelse, der har meget forstand på, hvordan finansmarkederne virker. Men det er også en størrelse, som har en politisk dagsorden. Lige siden Paris i slutningen af 2015, så har sådan verdens store finanshuse fundet sammen for at finde ud af, hvad deres kollektive svar skulle være på, at man nu internationalt var begyndt at snakke om, at der skulle reformer til for at gøre dem mere grønne. Det er særligt sket i regi af noget, der hedder Institute of International Finance. Det lyder som en tænketank. Det er det ikke. Det er de store finanshuses internationale interesseorganisation. Deres lobbygruppe, som er meget, meget potent og meget indflydelsesrig. Ikke bare i EU, men også globalt. Og inden for det regi, der har BlackRock, og BlackRock har faktisk været en af frontløberne. BlackRock har været fanebærer for et bestemt projekt, som man kort kan beskrive på den her måde. Klimarisici og finansrisici hænger utvivlsomt sammen. De bedste til at vurdere, hvilken indflydelse det skal have på bankvirksomhed, det er bankerne selv. Vi er allerede inden for bankverdenen ved at udvikle formler for, hvordan man kan vurdere, hvilken indflydelse klimaforandringer allerede vil få i de kommende år på os, og vi er ved at tage de nødvendige forholdsregler.
Og vi er også så småt ved at udvikle modeller for, hvordan vi kan sikre på den lange bane, at finanshusene ikke bare kører fri af de risici, der ligger i klimaforandringerne, men også bidrager konstruktivt til, at vi undgår dem i vidt mulig omfang. Så det, altså den korte model, den, kort sagt, det er en selvreguleringsmodel, de lægger på bordet. Bestemt ikke spor overraskende for sådan en som mig, som ved, hvilke argumenter finanshusene traditionelt fremlægger, når der diskuteres regulering i officielt regi. Over for det, der står jo så en, hvad skal vi kalde det, en løs koalition af akademikere og tænketanker, som mener, at den her lejlighed er ganske unik. Den her mulighed, EU har for at udvikle nogle regler, som ikke er frivillige, men som rent faktisk kan garantere, at man over en årrække kan se en virkning af officielle vedtagelser, som har en direkte indflydelse på bankernes udlånspolitik og på deres investeringer. Nu skal jeg ikke gå langt ind i det, men altså omdrejningspunktet er kernen i europæisk bankregulering. Det har noget at gøre med, hvordan man håndterer risici. Og hvis man tager store risici, så skal man også have en stor egenkapital. Det er et af de redskaber, som nogen overvejer, at man kunne vedtage fra officielt hold, at de skulle indføres over for europæiske banker. Der er også andre modeller på banen, at man simpelthen indfører nogle parametre for, hvornår en bank er i overensstemmelse med Paris-aftalen eller med EU's egne klima- eller egne reduktionsmål. Men det er nok måske en lidt for teknisk diskussion at gå langt ind i. Humlen i det er bare, at når BlackRock fremlægger sin rapport, så vil den efter alt at dømme give et fingerpeg om, hvor kommissionen vil gå hen med inden for på det her område. Det er sådan i EU, at det er ikke usædvanligt, at kommissionen hiver en ekspert ind, som så, om jeg så må sige, får lov til at lægge grundstenene til det, som kommissionen gør selv. I det her tilfælde vil der ovenikøbet være en risiko for, at hvis BlackRock for eksempel anbefaler, at man ikke foretager sig noget, at man i stedet holder sig til udviklingen af ikke så ambitiøse retningslinjer, at det så er den vej, den vej, man går. Og sker det, så er både Europaparlament og Ministerrådet sådan set ret magtesløse, hvis kommissionen beslutter sig til, at det bedste træk er ikke at fremlægge et egentligt lovinitiativ. Så det kan være ret afgørende, hvad der kommer til at stå i den rapport. Hvad kommer der så til at stå? Vi ved ikke, hvad konklusionerne er, men vi ved faktisk godt, hvordan BlackRock's analyse ser ud. Meget usædvanligt så valgte kommissionen i december at offentliggøre skitsen til rapporten. Det gjorde det under indtryk af udtalelserne fra den europæiske ombudsmand. De var noget trængt i de uger der, og følte trængt til at vise, at de i hvert fald kunne være åbne om, hvad der foregår internt. Så fra med midten af december, der har vi sådan set haft grundtrækkende til, i hvert fald i BlackRock's analyse. Og ikke overraskende, så følger den ganske nøje det mønster, som vi havde forudset nogle af os, nemlig at det betones meget, at bankerne er på vej med at håndtere klimaspørgsmålet godt selv, og det, der er brug for, næppe er offentlige regler, fordi den slags vil man alligevel ikke kunne gennemføre, uden at på uansvarlig vis underminere balancer på finansmarkederne. Der bruges en lang række argumenter for, hvorfor den rette vej at gå vil være en selvreguleringsmodel. BlackRock's rapport, den er sat til at udkomme sidst i marts. Det er vi nogen, som har sat os som en meget vigtig, altså sat som i vores kalender som en vigtig politisk skæringsdato.
Fra vores side, der er ambitionen at få skabt en debat om, hvilke midler, som kommissionen nu vil gå videre med. Sagen er usædvanlig i den forstand, at det sjældent lykkes at skabe diskussion om, hvad det er for et forslag, hvad det er for en type forslag, at kommissionen skal komme med. Det er vores vurdering, at det simpelthen er. Det er strengt nødvendigt for at sikre, at diskussionen om banker og klima ikke kører helt af sporet fra dag et. Så selvom det bliver en stor opgave, så er det der er udfordringen. Alternativet vil være, at en hjørnesten i kommissionens egen handlingsplan for finans og klima kan gå fra at være et meget lovende projekt til at være et projekt, som ikke vil betyde det store i den store sammenhæng. Så, ja. Må jeg lige skyde et spørgsmål ind her? Ja, men jeg slutter simpelthen der. Så ja. Bare skyde. Fordi jeg kunne godt tænke mig lige at høre, det er jo, altså EU-kommissionen, de har jo et helt embedsværk, så når der skal laves et nyt forslag til lovgivning, så har de folk, der sidder og arbejder på det. Kan du sige lidt om, altså hvor mange, er der ikke et kontor, der har skrevet det her udbud og sagt, vi har brug for den her type undersøgelse? Og er der ikke også en gruppe mennesker med en vis ekspertise i kommissionen, der skal kigge på, hvad det så er, BlackRock kommer med i deres rapport? Er der ikke et, man kan sige, et modspil der? Det vil nok være et stort ord at tage i anvendelse. Jo, altså det er jo ikke fordi, selvfølgelig er der folk, som har forstand på den slags i EU-kommissionen. Men de har ikke et apparat, så de kan lave det, hvad skal man sige, alt det lovforberedende arbejde helt på egen hånd. Der er sådan en strukturel svaghed indbygget, som sådan set presser kommissionen til at tage eksterne rådgivere i brug, som det nu også gør med BlackRock. Nogle gange foregår det via betalt konsulentarbejde, som i det her tilfælde. BlackRock får en eller anden beskeden sum for indsatsen. Andre gange så danner kommissionen rådgivende organer, såkaldte ekspertgrupper, hvor en række typisk repræsentanter for virksomheder giver direkte input til kommissionen om, hvad de mener om de skitser, der måtte ligge, og hvilken vej de mener, at et bestemt forslag skal gå. Så vi har altså en, jeg så i jeres, eller din rapport her, at det var cirka 15 mennesker, der sidder i kommissionen, der har noget ekspertise på det her felt. Og så kan man sige, ved bordet sidder der så BlackRock, der har milliarder på spil egentlig, i forhold til interesser i feltet, og stor ekspertise. Men jeg tror, jeg vil lægge ordet ud til forsamlingen her. Jeg kunne se, Tina, du har et spørgsmål, så lad os tage hul på dem. Ja, der er kommet et spørgsmål fra Magnus Nielsen fra Global Aktion. Værsgo, Magnus. Jo, tak. Jamen, tak for et interessant oplæg. Jeg kunne bare godt tænke mig at høre dig sætte måske lidt ord på dine egne sådan, politiske overvejelser om indholdet af det her regulering. Altså, jeg ved godt, vi dels har snakket om det her altså lobby-påvirkning fra BlackRock, men uden selvfølgelig, at du kan redegøre for det hele, men du snakker blandt andet om det her med øget kapitalkrav og sådan noget. Er der nogle bestemte reformer og forslag, som du ser som særlig enten fornuftige i forhold til at omstille finanssektoren i en grøn retning, eller også nogle, som er meget varm luft og i virkeligheden ikke er noget værd? Altså, der har både været snakket om de her green bonds og øget kapitalkrav og lending targets og alt muligt. Er der noget, du især synes er værd at fremhæve som positivt eller som bluff? Jeg mener, man er nødt til at kigge i retning af de her kapitalkrav. Men så ligger der en kæmpe diskussion i, hvordan det præcis skal gøres. Groft sagt, så er der to modeller. Den ene model, den blandt foretalerne er der en gruppe, der hedder Finance Watch, som jeg arbejder en del sammen med. Deres forslag er simpelthen, at man finder de forskellige områder, som er særlige CO2-tunge eller drivhustunge, altså som fører til særlig meget, mange udledninger, og så lægger man et meget højt kapitalkrav på dem. Det er den ene model, at man går ind. Og der skal lige forstå rigtigt, Kenneth. Det vil så sige, det vil så sige en bank vil låne penge til køer, der udleder metan, eller til et kulkraftværk, så skal de simpelthen have flere penge på kistebunden for at kunne låne penge. Simpelthen, ja. Simpelthen, ja.
Og det kan man i teorien, kan man godt gennemføre det inden for eksisterende lovgivning. I teorien kan man faktisk gøre det her i morgen, hvis man vil. Altså det har været indvendt, at sådan noget med kapitalkrav, det er virkelig noget, der er bundet op på internationale aftaler, og så er det så gennemført i EU-lovgivning bagefter. Så det kan være en vældig, vældig tung affære, som kan tage årvis at få lavet de der regler om. Men Finance Watch argument er, at det kan man sådan set godt, at det vil man kunne gøre allerede på baggrund af de eksisterende regler. Og så er der den anden model, som jeg også fik nævnt kort i oplægget, det er, at i stedet for, at vi bilder os ind, at vi kan vurdere risici ved alle investeringer, så skal vi i stedet lave en model for, hvordan bankers udlån og investeringer kommer til at flugte med for eksempel EU's reduktionsmål. Altså, EU har jo et reduktionsmål, der hedder, at vi skal udlede, er det 50% mindre inden 2030. Det har jo direkte implikationer for, hvad der er gode og dårlige investeringer for banker, hvis EU vitterlig holder den reduktionskurs. Ud fra de tal skal man så baglæns kunne regne ud, hvornår og i hvilket omfang banker skal afvikle deres engagement i drivhusgastunge udlån og investeringer. Der er for eksempel lavet en rapport fra, som Verdens Naturfonden har støttet, en international klimatænketank, som har udviklet den tilgang. Jeg vil sige, jeg har det sådan lidt, lige i den her fase, har jeg lidt hip som hap, om det bliver den ene eller den anden vej. Jeg er overvejende fokuseret på, om vi kan komme udenom det hjørne, som ligger umiddelbart forud. Der er mange, som gerne ser, at det her bliver udvandet til selvregulering og til frivillige discipliner for bankverdenen. Så det ser jeg som den umiddelbare udfordring, og egentlig ikke, ja, om det er den ene eller den anden. Det går ikke voldsomt. Hvis man skulle være lidt firkantet, så er den væsentlige udfordring nu, at der overhovedet kommer et forslag på bordet om regulering, ja, og det ikke bliver op, ja, til. Altså, jeg kan jo slet ikke forestille mig, ja, altså den der historie om, at nu skal bankerne selv kunne vurdere risikoen ved deres investeringer, ikke? Og på klimaområdet. Altså, undskyld mig, men jeg synes, det er lidt en hård joke at komme med i lyset af, altså går vi 12 år tilbage, viste sig jo, at næsten samtlige finanshuse i den her verden ikke var i stand til at vurdere finansmarkederne rigtigt. Og nu kommer de og påstår, at de kan sagtens vurdere, hvordan klimaforandringerne udvikler sig, og hvordan deres egen politik kommer til at ændre sig i den forbindelse. Vi tager lige et par spørgsmål mere. Lad os starte med et af dem, Tina. Ja, Annette Munk, du har kommet med et par spørgsmål. Hvis du vil starte med dit første spørgsmål. Ja, tak. Rigtig godt oplæg og meget interessant tema, synes jeg. Tak for det. Mit spørgsmål er i relation til det, du nævner, Kenneth, om bankernes selvregulering, altså oplægget til, at bankerne er i gang med at regulere sig selv, eller arbejder på at regulere sig selv. Ja, mit spørgsmål er der slet ikke nogen, tror du, der overvejer at få erfaringer fra finanskriser og hvidvask og den slags, som jo har plaget en meget, meget stor, altså de mest centrale banker i Europa. Selvfølgelig også uden for Europa, men nu snakker vi Europa her. Er der slet ikke, altså der er jo masser af indikatorer for, at bankerne jo ikke kan styre sig selv. Jo, og det er jo, altså, jeg fik også nævnt på et tidspunkt, at der var meget virak i EU-institutionerne sidste år omkring den her sag. Og altså bare et eksempel, det er, da nyheden kom til Europaparlamentet om, at det var BlackRock, der skulle stå for den her opgave, der var der, jeg tror det var 80 medlemmer af EU-parlamentet, som på forskellige måder stillede kritiske spørgsmål til kommissionen. Og der var flere af dem, der sammen med os stillede ført sagen for ombudsmanden. Og det er jo, altså deres motiv er jo det, som du siger. Altså, mange historier over de senere år om
om hvidvask og finanskrise og så videre, at så forestille sig, at det er en af de her store kontroversielle spillere, der skal stå i spidsen for at udklikke klimarelevant bankregulering. Det forekom dem ligesom mange andre at være grotesk. Så det er der jo et eller andet sted som et undertema, og det er også derfor, det tror jeg, altså det er jo derfor, jeg har arbejdet med sådan nogle sager meget længe, og det er meget, meget sjældent, at det lykkes at rejse en debat om, hvordan kommissionens forslag bliver til, inden de allerede er blevet til, om jeg så må sige. Og det er, altså det er jo på grund af, dels er det fordi selvfølgelig, at klimadagsordenen ligger mange på sinde. I det her tilfælde er det så også fordi, der er en udbredt skepsis over hvor meget man egentlig kan overlade til finanssektoren selv. Tine, vi har nogle flere på spørgelisten, så lad os lige tage, vi vender tilbage til dig, Annette. Du har flere spørgsmål, forstår jeg, men vi tager lige en af de andre. Ja, jeg har fået et spørgsmål fra Peter Petersen. Værsgo. Vi skal have din mikrofon tændt, tror jeg. Ja, det var bedre. Det hjælper. Det gjorde. Jeg har selv arbejdet i en bank i mange, mange år, eller hele mit liv har jeg været bankmand. Og jeg er helt enig med Kenneth, hvis vi skulle lave selvregulering. Det er helt uskoven, det holder jo ikke. Vi har tidligere arbejdet med kapitalkrav. Helt tilbage i starten af 80'erne, der var der kapitalkrav blandt andet på byggeri. Altså hvis vi skulle lave en yden byggekredit. Der var meget begrænset, hvad vi kunne, og der var store krav til de kapitalbindinger, vi skulle lave. Men en af de ting, der undrer mig, det er, at jeg har ikke hørt, det er første gang, jeg hører om det nu. Jeg er stoppet med at arbejde i pengeinstitutter, så jeg føler ikke så meget med, som jeg har gjort. Men det undrer mig. Jeg har aldrig set noget i dansk TV. Jeg har aldrig hørt en dansk politiker nævne det her. Er det umuligt at få det op som debat i aviser, fjernsyn eller politisk? Altså jeg vil sige, det er tungt i Danmark, vil jeg sige. Altså, og altså et billede på det, det er, da vi fik ombudsmandens afgørelse i slutningen af november, der var det en stor historie i den store verdenspresse. Altså, og med det snakker Reuters og Wall Street Journal og Financial Times og Le Monde, hvad har vi ikke? Og herhjemme, der havde jeg heldigvis haft en snak med en journalist fra mandag morgen, så de skrev en side på deres hjemmeside. Altså, jeg har tit svært ved at få danske journalister i tale om sådan noget som det her. Ja. Okay, er der egentlig ikke nogle meget gode danske vinkler lige på den her historie? Jeg tænker, at BlackRock blandt andet har en rimelig aktieandel, en aktiepost i sådan noget som Nordea, som jo er en stor spiller i Danmark. Jo, og det, altså man skal aldrig sige aldrig, og det kan jo komme. Altså, det kan jo godt være, altså sige, i nogle lande, der kender man jo BlackRock i forvejen, der kan man sige, det er måske ikke rigtigt tilfældet i Danmark. Altså i Frankrig for eksempel, der har BlackRock været involveret i en pensionsreform og arbejdet tæt sammen med Macron-regeringen om noget, som er dybt upopulært. Så det er klart, sådan et sted er det jo måske let at få journalister til at interessere sig for sådan en historie som den her. Og herhjemme, ja. Vi tager lige et spørgsmål mere, Peter, hvis det er okay. Nej, det er bare en kommentar. Det minder lidt om så drømme til at lave hegn rundt om hønsegården. Altså, det er jo helt ude i ham. Hold da. Det må jo gnide sig ender. Lille vange. Det må. Men tak. Tina, vi tager et spørgsmål mere. Ja, der er et spørgsmål fra Pia C. Jensen. Ja, jeg har et processpørgsmål, fordi man må sige, jeg forstår godt frustrationen over BlackRock, men nu har de ligesom vundet udbuddet, og nu er det der, vi er. Mm. Så hvordan vil du påvirke, at der kommer til at ske reelt ændring på området?
Altså, vi skal jo have nogen til at sikre sig, at vi får sat en anden dagsorden umiddelbart efter, at BlackRock's rapport er kommet ud. Og med det mener jeg, at vi skal have nogen til at lægge nogle alternative modeller på bordet. Det vi selv har været lidt optaget af, det er at få sammenslutningen af bæredygtige banker ind på banen. BlackRock's rapport skulle egentlig oprindeligt have været sådan en undersøgelse af, hvad mange forskellige banker gør i forhold til klimaforandringerne. Og der har de meget behændigt gået fuldstændig uden om banker som Merkur og Triodos og hvad har vi. Et af de små eller halvstore projekter, vi har i min kreds, det er at få dem til at komme på banen og lægge et eller andet alternativ frem. Og det er jo det, altså det er jo det, der skal til i en fart, altså der efter slutningen af marts, det er, at vi ikke lader, altså at BlackRock-rapporten ikke får lov til at stå alene. Vi springer lige videre til et spørgsmål mere. Ja, du havde et spørgsmål mere, Annette Munk. Ja, tak. Jamen det er jo den der, dels det der med, at kan det virkelig passe, at man ikke kunne finde et europæisk baseret konsulentfirma, der kunne være med til at lave det, der kunne vinde det udbud. Og det næste, det får mig selvfølgelig til at tænke på, om en smule kynisk, hvem er blevet bestukket, siden det er et amerikansk baseret firma, som kommer til at præge den europæiske finansverden? Det er jo et rasende godt spørgsmål, Kenneth. Kan du sige noget om, hvordan processen har været med at vælge dem, der så skulle ja, have? Ja, det kan jeg godt. Altså, jeg er sådan set, jeg tror ikke et øjeblik på, at der er nogen, der er blevet bestukket. Og, altså, og måske er problemet i virkeligheden større end det, kan man sige. Altså, processen har været, at det er jo det, der hedder åbent. Altså, det er jo et åbent udbud, så der har været, jeg tror, det var det 7 eller 8 forskellige institutioner, som har budt ind og sagt, at vi kan godt formidlest det og det beløb, levere det og det til kommissionen. Og hvilken beløbsstørrelse taler vi om her? Hvad var loftet på udbud? Det var sat på forhånd til 450.000 euro, tror jeg. Og det var lige underkanten af 5 millioner kroner. Og alle tilbud fra de her forskellige bydere, og jeg ved desværre ikke, hvem de er, for det vil kommissionen ikke offentliggøre sådan noget. Og det har de sådan set nogle gode grunde til, at de ikke vil. Men de fleste af dem, de lå sådan lige omkring de 450.000 euro. Der var kun et bud, der stak ud og var usædvanligt billigt, og det var BlackRock's. Det lå helt nede på 280.000 euro. Så det var et rigtig rørende tilbud, kommissionen fik, og kommissionen har skrevet adskillige gange til mig og andre, at det var bestemt ikke fordi, at tilbuddet fra BlackRock var af lavere teknisk kvalitet, tværtimod, altså kvaliteten var i top, og så var det bare meget billigere end alle de andre. Det jeg tænker, det er jo, at det er jo måske fordi, at BlackRock havde en anden interesse i at få den opgave. Altså måske var det ikke deres indtægterne for konsulentvirksomhed, der lå mest på sinde. Det var sgu måske mere det ideelle i, at man som finanshus med en interesse i, hvordan finansregulering udvikler sig, at de kunne få den opgave at præge den videre udvikling. Tak for det. Så de ville måske ligefrem have tilbudt at lave rapporten gratis, kan man sige, hvis det var en mulighed. Altså det tvivler jeg sådan set ikke på, at de gerne vil. Altså, fordi det er jo 280.000 euro, det er jo, altså, det er jo ingenting for BlackRock. Så det er jo ingenting. Og der bruges jo altså, i forvejen meget større summer til at bedrive lobbyvirksomhed fra finanssektorens side i Bruxelles. Så altså, det her, det er jo, altså, jeg synes jo, det de har fået, det er en god platform for at bedrive lobbyvirksomhed, og så får de ovenikøbet penge for det. Jeg kan se, at vi har et spørgsmål mere, så det tager vi lige. Ja, der er kommet et spørgsmål fra Birgit. Hvis du vil sætte din mikrofon til, Birgit. Jeg vil gerne spørge, er der virkelig ikke nogen miljø- eller klimaaktører, der har reageret? Fordi de findes jo i store mængder.
større og mindre grupper, mere eller mindre betydning? Jo, jo. Jo, jo, og vi har også, altså bare sådan et lille symbol på det, så har vi da, altså vi har da sendt et eller to åbne breve til kommissionen, som har været støttet af, tror jeg, 100 miljøorganisationer eller flere. Så altså. Men det har så ikke haft nogen effekt på? Nej, ja, det har i hvert fald, altså vi startede jo ud med den parole, at kommissionen skulle droppe den opgave og annullere kontrakten. Nu er vi nået så langt, at vi må erkende, at det kommer ikke til at ske. Så nu næste skridt, det handler så om den politiske dagsorden, der bliver sat i kølvandet af offentliggørelsen af rapporten. Og der vil jeg da sige, at vi har da nogen kort på hånden. Altså, der er en bred. Altså, der er mange i, blandt miljøorganisationerne, der kender til den her historie. Der er mange i Europaparlamentet, som kender den her historie vældig godt. Så vi står ikke nødvendigvis i nogen dårlig situation. Jeg undrer sig over, at der ikke er nogen af dem, der har været fremme i offentligheden. Jeg tænker på aviser og radioer. Tænker du på miljøorganisationer? Ja. Nå, jamen, det er der jo også. Altså. Der, meget af det arbejde, jeg har lavet har jo, omkring den her sag, har været lavet med miljøorganisationer. Mm. Og altså, en af grundene til, at ombudsmandens afgørelse blev så omtalt i slutningen af december, det skyldes det også, at der er nogle miljøorganisationer rundt omkring, som har hævet fat i journalister, som de kendte så. Jeg kunne godt tænke mig, Kenneth, at høre, om man kan sige noget om, hvor vigtig den her bankregulering er. Fordi jeg tænker umiddelbart, at bankerne har vel en interesse i at lave en fornuftig risikovurdering i forhold til deres egne investeringer og deres rådgivning af kunder osv. Mm. Og hvis man kan tabe en masse penge, hvis man investerer i olieudvinding eller i kuludvinding, så er man jo en dårlig bank. Altså, så vurderer man ikke risikoen rigtigt. Så er der noget om, at bankerne, uanset hvad, må følge med den grønne omstilling. Er det så vigtigt, om der kommer en særskilt regulering af den virksomhed? Ja, det synes jeg, det er, fordi vi skal, og så skal vi jo tilbage til, hvordan vi får betalt for den grønne omstilling. Der har vurderingen været siden Paris-aftalen, at der bliver vi nødt til at være aktiv i at flytte penge fra, om jeg så må sige, det sorte til det grønne. Også når vi snakker om bankvirksomhed. Så spørger du om altså vil bankerne ikke følge med, og vil markedet ikke af sig selv tvinge dem over på en grønnere kurs. Det er jo så det, som mange af os ikke rigtig tror på, og det har noget at gøre med, hvordan bankerne laver deres risikovurderinger. Typisk så er deres risikovurderinger meget, meget kortsigtet, og typisk er de skruet sammen på en måde, så det kan være meget, meget svært udefra at se, hvordan de overhovedet kommer frem til de resultater, de kommer frem til. Så altså, jeg vil sige nej, altså det er ikke nok med markedsmekanismerne, og det er ikke nok at lade bankerne klare det selv. Der bliver nødt til at være en kraft udefra, hvis det skal rykke. Jeg kan se, at vi har et par hænder rakt op, Tina. Har du styr på, hvem der skal til først? Ja, jeg har fået et spørgsmål fra Svend Erik Rundberg, og han har bedt mig om at læse det højt. Han skriver, hvor er Margrethe Vestager i denne problemstilling? Hun er ikke rigtig nogen steder. Altså, det sorterer under nogle andre kommissærer. Altså, hun kommer til på et eller andet tidspunkt at skulle tage stilling til noget. Altså på et eller andet tidspunkt, så vil den relevante kommissær skulle afgøre med sig selv, om det her det skal føre til et forslag af en eller anden art. Og så skal der stemmes i EU-kommissionen om det. Men det er ikke i udgangspunktet noget, Margrethe Vestager har været inde over. Tak for det. Tina, var der et spørgsmål mere? Ja, vi har et spørgsmål fra Pia C. Jensen. Jeg har et spørgsmål i forbindelse med tilsvarende udbud. Arbejdes for, at der ikke kan ske en tilsvarende valg af byder en gang til?
fra politisk hold for eksempel. Ja, altså det er jo det, som vi, det er jo den gave, vi har fået af EU's ombudsmand. Altså det EU's ombudsmand gik ud og sagde, det var, at det her, det er et grelt eksempel på, hvor galt det kan gå, når man, når man sender en konsulentopgave i udbud. Og problemet er stort, sagde hun. Og problemet, og det haster med at få det løst. EU står jo over for at få udvidet sit budget betragteligt. Det bliver jo næsten fordoblet de kommende par år på grund af alle genopretningspakkerne, der er kommet på grund af pandemien. Og det hun sagde, det var, altså man bliver nødt til at have nogle regler for, som sikrer, at interessekonflikter af den her art bliver luget ud fra begyndelsen. Vi bliver nødt til at have nogle regler, som gør det muligt, eller som pålægger sådan en institution som kommissionen, at sortere en spiller som BlackRock fra på grund af en klar økonomisk interessekonflikt. Og siger hun så jo, at det gælder ikke kun for kommissionen, det gælder alle EU's institutioner. I øjeblikket er regelværket simpelthen for svagt til at forhindre sådan noget, som vi har set med BlackRock-sagen. Vi har et spørgsmål fra Ole Færgemand, så jeg vil smide mikrofonen over til dig. Ja, tak skal du have, Rasmus. Larry Fink, som er chef for BlackRock, blev omtalt i New York Times for, jeg tror det var 2-3 uger siden, fordi han havde skrevet et brev ud til en række af de firmaer, som investerer i BlackRock, hvor han så argumenterer nærmest, som om han var grøn NGO, for at de bør afvikle deres investeringer i for eksempel fossile brændstoffer, fordi det er stranded assets, altså det vil sige, det er investeringer, som med tiden bliver mindre værd, måske værdiløse. Nu er jeg læge, og jeg er med i lægernes pension, som har milliarder af kroner, som de så investerer i forskellige firmaer, overvejende ikke fossile brændstoffer. Men de investeringer er jo ikke noget, som vores pensionskasser selv laver. De, hvis jeg har forstået det rigtigt, de lader dem netop gå videre til sådan nogle asset management firmaer som BlackRock. Mm. Og det er der, hvor beslutningerne træffes. Og nedefra, altså som pensionist og medlem af lægernes pension, så får vi jo at vide, at det vigtige er egentlig ikke, at pensionskassen, i det her tilfælde lægernes pension, selv afskaffer deres investeringer i Shell eller BP eller Exxon eller hvad det nu er. Men det er, at de udøver aktivt aktionær eller aktivt ejerskab via sådan et asset management firma som BlackRock. Nu tror jeg ikke, at lærernes pension er involveret i BlackRock, men så et andet investeringsselskab. Det forekommer mig, altså, at der er forskellige veje, hvor man kunne påvirke hele den her proces, og en af dem, det er så at se også nedefra, altså som aktionær i, eller medlem af en pensionskasse. Har du nogen kommentar til det hele, den problemstilling, Kenneth? Altså hvis vi starter med, jamen det er jo klart, det er jo en af de veje, man skal gå. Det er at råbe op i sin pensionskasse, og også gerne over for sin bank, hvis man for eksempel har aktier i den. Altså mit hovedfokus det lige med den her sag, det er jo den offentlige regulering. Men det er da klart, altså når jeg for eksempel kan sidde og tale om og tro på, at vi kan få offentlige regler, som får banker til at flytte penge fra det sorte til det grønne, så skyldes det jo, at vi i mange, mange år har haft en bevægelse, som, altså, hvor folk har presset deres pensionskasser og presset virksomheder, som de har, aktier i. Mere konkret omkring BlackRock, ja. Jeg sætter lige et link ind i chatfeltet til den rapport. Ups, det blev til et dobbelt link. Den rapport, jeg har skrevet om den her historie. Fordi
Det der med aktivt ejerskab er noget, som de her store asset management funds, de bruger meget krudt på at søge at overbevise os andre om, at de er meget bekendt med værdien i. Og sådan en som Larry Fink anses jo for, i en stor del af den amerikanske offentlighed, så anses Larry Fink jo for at være at høre til, om jeg så må sige, den grønne side af finansverdenen. Og en af grundene, det er, at han gang på gang på gang går ud og siger, at vi vil bruge den vægt, vi har som investor, til at presse virksomheder ind på en mere bæredygtig kurs. Problemet er, at hvis man så går lidt tættere på det argument, så viser det sig, at han har meget lidt at have det i. Der findes forskellige organisationer internationalt, som holder øje med, hvordan sådan en størrelse som BlackRock udøver det her aktive ejerskab, som de bekender sig til. Og det viser sig faktisk, at BlackRock hører til en af de store syndere i fondsverdenen. Altså BlackRock og den fond, der hedder State Street, er umanerligt uinteresseret i forskellige opfordringer for aktionærer til at bære en virksomhed ind på en mere bæredygtig kurs, og er i rigtig, rigtig mange tilfælde blevet grebet i at trække i den modsatte retning. Kan du uddybe en lille smule, Kenneth, hvordan BlackRock har indflydelse på det her bankområde, som de altså skal være med til at finde på nogle regler, eller økonomiske interesser eller indflydelse, hvad er det, de har? Det er jo nogle relativt små aktieposter, de har, for eksempel Nordea lige nede omkring 5%. Ja, altså eller... små, jo, nu siger du 5%, det er en stor aktiepost. Altså i aktionærverden, der er 5% af aktierne i en stor bank, der er du allerede den største eller næststørste aktionær. Nu skal jeg ikke nævne alle navnene på de europæiske storbanker, de BlackRock er indflydelsesrig i, men det er jo stort set, altså det er jo alle de store. Det er Deutsche Bank, det er BNP Paribas, det er Lloyds, det er Barclays, det er Nordea, det er stort set, altså det er stort set alle de rigtig store banker i EU, der ser man BlackRock som største eller næststørste aktionær. Og det giver jo indflydelse. Altså det er jo blandt andet derfor, de har de store aktieposter. Det er derfor, de typisk har har lavet en satsning, der svarer til sådan 4-5% af de eksisterende aktier. Det er fordi, det gør dem indflydelsesrige. Så de vil, altså BlackRock vil jo ikke kunne, de vil jo ikke alene kunne sætte hele tonen i, hvad Deutsche Bank skal gøre, og selvfølgelig vil de ikke det. Men det er da en af de første, som direktionen vil spørge til råds, det vil da være BlackRock. Af åbenlyse grunde. Tina, har vi et sidste spørgsmål, det synes jeg, det ser ud til? Ja, det har vi. Der er kommet et spørgsmål fra Jan Kjærgaard Hansen, og jeg har fået lov til at læse det op. Han skriver, er BlackRock's interesse at kapitalisere den grønne omstilling, og hvis ja, hvilke konsekvenser får det for Danmarks grønne omstilling af erhverv og landbrug? Altså ja, de er opsat på at kapitalisere på den. Der er jo en grøn bølge. Altså vi er ikke ved at blive overmandet af en grøn investeringsbølge i Europa. Det vil være helt forkert at sige. Men der er jo penge at tjene på, altså for eksempel markedet for vedvarende energi på forskellige lederkanter. Og jo, der vil BlackRock også gerne have sin del af kagen, om jeg så må sige. Det fred være med det, men det jeg nu mener, at deres engagement engagement med EU-kommissionen først og fremmest handler om, det er, at de vil sikre sig, at EU ikke begynder at bevæge sig ind på en vej, hvor der kommer nogle obligatoriske rammer for, hvordan banker kan investere og låne. Det mener jeg er deres primære dagsorden med det her. Tak for det. Kenneth, jeg vil lige høre, de sidste par minutter her, kan du sige en lille smule om, hvordan sådan nogen som dig følger med i de her sager? Og så måske også, altså, hvor mange er I, hvis vi nu siger, der er de her cirka 25.000 lobbyister fra særlig erhvervslivet i Bruxelles? Er der
Er der så også 25.000 mennesker, der ligesom dig prøver at holde øje med? Nej, det er der selvfølgelig ikke. Altså min egen organisation, vi er en 14-15 stykker, og det er sådan set kun mig i vores gruppe, der har arbejdet med den her historie. Jeg har så været flankeret af folk fra måske et dusin andre organisationer, nogle af dem miljøorganisationer, og nogle af dem organisationer, der arbejder med finansområdet bredt set. Hvor mange har vi været til at løfte den her sag? Jamen, vi har måske været et dusin, og så har vi været 3-4 mennesker, som har arbejdet rigtig meget med det. Og vi har nok, altså de første mange måneder i hvert fald, der har vores store prioritet, det har været arbejdet med ombudsmandsinstitution. Så det vi konkret har gjort, det er, at vi har været ude i et langt tovtrækkeri med EU-kommissionen for at få alle de relevante dokumenter. Og dem har vi så brugt flittigt til at forklare over for ombudsmanden, hvorfor den måde, kommissionen har håndteret det her på, har været helt uforsvarlig. Det er nok der, vi har lagt det største arbejde, og det var jo så et arbejde, der bare frugt med den beslutning, vi fik fra ombudsmanden i slutningen af november. Og fremadrettet, der er vores projekt så, som jeg vist også har fået antydet et par gange, der er vores projekt så at finde en strategi for, hvordan vi kan være med til at sætte den politiske dagsorden om et par måneder, når den her rapport er færdig. Har du en fornemmelse af, hvor meget indflydelse så sådan sager her afsløringer får på, hvordan politikerne tænker, når de sidder i Europaparlamentet eller i ministerrådet og skal kigge på kommissionens lovforslag? Altså, lige i det her tilfælde, der tror jeg faktisk, det vil få en stor indflydelse på, hvordan man tænker og gør i Europaparlamentet. Også fordi, at det er en sag, som... Altså, jeg kan bestemt ikke tage hele æren for, at BlackRock-sagen er blevet til en stor historie. Der var mange medlemmer af Europaparlamentet, som var på banen lige med det samme i begyndelsen af april. Og fordi det engagement var der i den tidlige fase, så er det også noget, vi kan regne med ved vare ved, tror jeg. Jamen, så vil jeg bare sige tusind tak for et meget spændende indblik i en lille flig af beslutningsprocesserne her, som ellers kan være rigtig svært at følge med i. Tusind tak for det. Jeg vil lige opfordre alle til at sætte lyd på jeres mikrofoner, så vi kan lave det her Zoom-klap, som er noget hjælpeløst og håbløst, men alligevel er meget godt. Tak for det. Det var en fornøjelse. Det var meget spændende. Jeg vil lige sige, at allerede i morgen, så zoomer vi ud fra de detalje- og nørdespørgsmål her, og sådan til de lidt større spørgsmål om EU og USA, fordi der kigger vi på, om Joe Biden han får noget indflydelse på, hvad EU kan og vil med klimapolitikken på sådan den helt store globale klinge. Og ellers så har vi jo altså masser af flere debatter om alle mulige spændende ting og sager, der handler om EU i de kommende uger. Tusind tak for i dag, Kenneth. Mange tak for input. Og tusind tak til alle jer, der var med.